Bruno på hospitalet. Når stakkels Bruno har skåret sig. Ja. Ja, så ham må vi operere. Først skal du bedøves, kære Bruno. Hvor lang tid tager det? Det tager nok en lille halv time. Så. Okay. Au. Så. Du sover godt, lille Bruno. Så. Skal vi se her. Se om vi kan få puttet tingene ind. Ind med det. Ind med det. Stakkels ham. Det er synd for ham. Ja, det er det. Skal vi lige se, om der er nogen infektion i det. Ej, det ser fint ud. Har du nål og tråd, assistent? Ja, det har jeg. Må jeg få? Ja. Mange tak. Så skal du sy i munden. Ja, så prøver vi at sy det her. Se om han bliver fin igen. Har du husket at banke ham, så du kan lægge det? Der. Skal der ikke bankes? Nå, ja, det hvis han vågner, så får han lige et ekstra gok. Okay. Så skal du se her. Så prøver vi at se, om vi kan få opereret ham. Ja. Det var et sting. Den går det med det. Det går vist lige. Og så hæfter vi lige undervejs, så det ikke springer op. Lige vende ham lidt. Okay. Så vi bedre kan se, hvad vi laver. Ja. For man skal kunne se det. Ja. Men jeg hjælper dig. Så meget du kan hjælpe med det nu. Jo. Så har vi snart opereret ham færdig. Ja, det har vi. Så tror jeg, den er ved at være der. Nå. Så er han ved at være fin igen. Godt. Det er godt. Men jeg tror også, han er skadet sig lidt på kloven. Eller? Han har ikke på sig. Han har ikke vasket ham, inden han skulle opereres. Nej, det glemte jeg. Det er noget, jeg ikke. Altså. Ja, nu er det simpelthen ikke. Ej, se, den er til stykker. Godt nu mig. Det er nu mig. Ja, den er mig. Så. Her er seksen. Du skal bruge det. Ja, lige om lidt. Så her er seksen. Så hæfter vi lige. Så bliver det ikke bedre. Tror vi klipper den over den? Ja. Prøver. Sådan. Så er Brunos hospital færdig. Så skal vi bare vække ham. Så kan du godt vågne op, Bruno. Hvad skete der? Se, der var fint igen. Og så pakker vi den lige ind. For det bløder lidt meget. Så vi må lige pakke den. Man kan... Sådan. Så. Dagens Bamse-TV er slut.